God aften. Mit navn er Morten Spiegelhauer. Vi ved ikke særlig meget om vikingetiden, og det er simpelthen ikke godt nok. Wikipedia er simpelthen ikke pålideligt nok. Derfor har jeg, Morten Spiegelhauer, tænkt mig at tage tilbage til vikingetiden for at finde ud af lidt mere om dengang. Kom med. Hej. I to I er fra vikingetiden. Er det korrekt? Det er rigtigt. Ja. Altså, nu bor I her i vikingetiden og sådan noget, og I kender ikke til fremtiden, hvor jeg kommer fra. Så derfor så vil jeg stille jer nogle spørgsmål. Og I skal bare svare på dem med et ærligt hjerte. Hvordan er det, jeres byer har udviklet jer så meget? Det har jeg tænkt over. Jo, altså vi forhandler ret meget med udlandet og får varer derfra og sådan. Og så er det også, vi laver de her masseproduktioner et sted, og så sejler om til et andet sted. Hvad med produkter? Hvad fremstiller I? Er det sæsonbestemte? Hvordan? Altså ja, nogle af dem er jo sæsonbestemte, men andre bytter vi også varer til i løbet af året. Ja, så har vi selvfølgelig vores mønter, vi bruger til at forhandle med og sådan. Kunne I forestille jer, at de her mønter her i fremtiden vil være med til at kunne bestemme, hvilken tidsperiode det har været? Kunne det vel måske godt, vi har jo trykt dem og sådan. Både tid og sted, altså fra forskellige lande. Hvordan vil I så kategorisere jer selv som en by eller et handelsmarked? Ja, altså jeg bor i en handelsby, fordi vi netop ikke kan producere vores varer hele året rundt. Så det er kun sådan nogle gange om året, at vi får folk udefra til at komme og handle med os. Ja, og vi er jo en by, fordi at, altså vi bor der samlet, og vi har service, og vi har handel, og så bor vi også sammen i huse. Vi har allerede lært rigtig meget om vikingetiden, men vi har brug for at lære endnu mere. Igen, mit navn er Morten Spiegelhauer, og kom med. Goddag. Du er en rigtig viking, er det korrekt? Jeg er en rigtig viking. Ja, jeg kommer jo så fra fremtiden. Fremtiden? Ja, det skal du ikke tænke på. Det eneste, jeg vil spørge dig om lige nu, det er, hvilke faktorer spillede ind dengang, at byerne voksede? Kan du fortælle mig noget om det? Jamen, jeg var godt at placere i by i en fjord. Ved en fjord, så kunne der komme skive ind. Men ellers så skulle der være god beskyttelse. Det krævede nogle hirdmænd at beskytte sådan en lille handelsby der. Men ellers så kunne der jo være sådan noget som en god centralmagt, der kunne opstille en god by og sætte lejestanden op og sørge for handelsmænd fra nær og fjern. De kunne komme ind med deres varer jo. Så det lyder godt jo. Det gør det jo. Det krævede god sikkerhed, men også god adgang til det. Og det kan jo være lidt problematisk med det, fordi så kunne alle banditterne også komme ind jo. Ja, men altså, jeg har hørt noget om den her værnefred her, som kunne hjælpe med det her. Og det tror jeg ligesom, at vi skal til at kigge lidt nærmere på. Vi er ikke færdige nu, for vi skal endnu tættere på. Vi skal nemlig ind og finde ud af noget omkring værnefred. Så hvis du følger med mig nu, så går vi endnu dybere. Og igen, navnet er Morten Spiegelhauer. Kom. Goddag. Du er en viking, er det korrekt? Ja, det er helt korrekt. Ja, mit navn er Morten Spiegelhauer, og jeg kommer fra fremtiden. Men det er irrelevant lige nu. Hvad endnu mere vigtigt er, hvad er værnefred? Ja, men værnefreden, det var noget, vi lavede, fordi der var mange, der blev plyndret ude på haderne. Så for at vi kunne skabe handel i vores handelsbyer og byer, så skabte høvdingerne, eller vores konger, så et afgrænset, de lavede et afgrænset område og et afgrænset tidsperiode, hvor man så ikke måtte lave noget kriminelt for eksempel stjæle, og så var der rigtig strenge straffe. Og for at man kunne komme ind på de her steder, så skulle man så sætte folk i pant, så man kunne komme ind. Og det var simpelthen for, at man kunne sikre, at handelsfolkene ville komme hen til det område, så man kunne forhandle med det varer. Og det er sådan set baseret på vores pragmatiske holdning omkring handel, hvor man så, selvom vi var midt i krig med andre, så skulle vi godt holde fred, hvor vi så kunne tage ind og handle med de andre modstandere, og sådan, så vi kunne få vores varer, uden at bekrige hinanden. Wow. Det hele lyder rigtig dramatisk. Og jeg tror, at vi kan bekræfte, at der er rigtig meget mere omkring vikingetiden, end bare det, der står på Wikipedia. Morten Spiegelhauer, det er